Den første video, jeg tænker mig at vise dig, ja. eller den første trailer, jeg tænker mig at vise dig, ja. det er Doctor Strange. Ja, det er en kører galt. Shit. Ja. Fuck bare, jeg kunne gøre det. Ja, ikke? Ja. Det er forresten deres nye logo. Ja, okay. Hvad hedder det? Det var i comic booksene, der altså hun er the Asian one. Ej shit, det portal er det der, hun laver. Det teleporterer sig. Men hun er the Asian one. Altså, den alvidende. Fuck, hun er skaldet jo. Ja, ja. Hvor var det? Har hun kraft? Nej, hvad hedder det? I comic bookene. Ja. Der er det en mand. The Asian one er en mand. En munk, der bor oppe i... ja, okay. Ja. Og ham der... Sindssygt øjne. Det var Mads Mikkelsen. Var det Mads Mikkelsen? Det er Mads Mikkelsen. Damn! Ja, okay, nu kan jeg godt se det. Ja, han spiller skurk. Shit. De smadrer jo hele byen. Men det er, hvad hedder det, dimensioner. Det er simpelthen sådan... Det er jo op... Hvad sker der? Og så skal du... det der var en fra San Carlo på. Alt er omvendt. Ja, det er en helt ny version. Det er, altså, du kommer til at se Marvel-universet på en helt ny måde. Altså, det... Fuck, man bliver for... Damn! Aha. Fedt. Ja. Altså, det er sådan... Ja. Det, altså, det handler om, det er en masse dimensioner, de bevæger sig igennem på den måde. Der. Altså, jeg kender ikke så meget med Doctor Strange, men jeg kunne godt finde på at gå ind og se den der. Ja, men det er fucking sige, at jeg skal ikke se Doctor Strange. Altså, det er jo en helt ny verden for Marvel, med magi og alt muligt sygt shit. Dr. Strange... Er det også med 3D? Ja, 3D og IMAX og hele lortet, altså. Dr. Strange, han er faktisk en magisk version af Tony Stark. Altså, han lægger ud med at være rig og hele lortet, du ved, ikke? Masser af penge, og han er bare en syg hjernekirurg, der bare ved alt muligt sygt lort. Men han er fucking ligeglad med sine klienter, altså. Hans følelser for dem, hans passion for dem, den starter fra pengene starter til pengene slutter. Så det handler bare om penge? Ja, han er pisse ligeglad med dem alle sammen. Det er lige præcis det samme med Tony Stark. Indtil han kommer ud på den der ulykke der. Indtil han kommer ud på ulykken. Hvad for en ulykke? Den der bilulykke, der som du så i traileren. Nå, ja. Så kommer han ud for bilulykken, og så, så bliver han opereret igen. Det hele det går fint, og bortset fra hans fingre. De bliver ikke kureret ordentligt, altså de kunne ikke reparere fingrene. Og for at være hjernekirurg, der skulle altså virkelig være specifikt. Ja. Så han kunne ikke en skid med dem jo. Så han rejser hele fucking verden rundt og bruger alle sine penge, alle sin formue på alle mulige syge forskellige metoder. Altså, han bliver opereret på alle mulige mærkelige måder, og han prøver alle mulige mærkelige heksekoster og sådan noget, der inden det fungerer. Og indtil han bliver helt fattig og ender med faktisk at blive alkoholiker. Ligesom Tony Stark der. Sidder han og drikker, så indtil han møder en, der fortæller ham. Sygt nok alligevel. Ja, lige præcis. Jeg glæder mig til at se filmen. Jeg håber, de får det hen med. Amen. Jeg håber, altså, hvis jeg skal se filmen, så håber jeg, at Mads Mikkelsen gør det godt. Er det godt? Og det kan jeg allerede se, at han gør. Shit. Ej, det skal nok blive fedt. Helt sikkert.